Hej og velkommen til dagens program. Vi befinder os i dag i Djursland. Og her i Djursland, der har vi en aftale med Jens Reddersen fra Nationalpark Mols Bjerge. Og han har lovet os at tage os med på en lille opdagelsestur. Og det skal vi høre noget mere om nu. Tak velkommen. Fordi, at du vil være sammen med os igen. Ja. Jeg holder. Virkelig velkommen. Så. Du var rundt her. Rup, der var ja, en igen. Der var jeg landet igen. Ja. Og om år. Til gengæld skal vi, hvis der kommer kontrol, præstere. Nu har vi haft sådan et lidt rodet forår og flyttet, så det er ikke ved til så meget her. Men at der ikke er ret meget næringsstoffer, og så omvendt undgå at blive et, hvis man nu ikke kan finde andet. Men det er så mange af de lidt kedeligere svampe. Fordi, det var det, jeg sagde til dig før. Ja. Og den er ikke farlig eller noget? Den har en tæt sort fløjlsagtig pels, og det skal vi have gjort noget ved. Men det er jo dyrt. Ja. Og ja, der ser du lige, jeg nævnte de her ting på, fordi de tit har sådan nogle meget skrappe orange farver. Og det er, de minder lidt om sådan et af de der spydede schweizergarn. Og det smager fint. Giver mig gift? Nej. Nogle lange, lange hår. Kan du se det? Ja. Lige inden jeg stod og kiggede skråt ned, der sad faktisk en lille, lille humlebi af dem, man ikke så tit ser. Jeg håber, vi kan finde dyrene. Men det er hugormeterræn, det er ikke snoeterræn. Nej. Er, snoen skal have våde områder. Er det sådan på vibrationer, at de kan mærke, at vi nærmer sig? Altså... jeg tror det. Og, men de har, altså de hører os. Okay. Ja. Jeg tror det. Jeg er lidt i tvivl om det er en der larmer en fugl. Jeg troede lige først det var en stor flagspætte, men det er lidt for skinger, der er lidt for tit den siger noget. Du ved godt nok meget om det er en der advarer eller skælder ud. Tror du, det er en, der for eksempel har set os i landskabet og siger, at hey, nu kommer der noget, der potentielt kan være farligt? Ja, pas. Ja. Fanden er det et stykke knogle? Der ligger to stykker knogle. Ja, det er svært at sige. Jeg vil sige, det er ikke hverken ko eller hest. Nej. Jeg vil nok sige, det er snarest et rådyr. Hold da op. Ikke at jeg er knogleekspert. Nej, heller ikke mig. Men, Ja. Ja, nå, det kan man også støtte på. Men altså, et dødt rådyr, og så yeah. Tænker jeg, at det er en ræv, der har slæbt afsted med noget, fordi der ligger jo ikke resten af skelettet. Nej, lige præcis. Hold nu. Jeg kan godt se, det er spændende at rende rundt herude. Man kan opleve lidt af hvad. Ja. Og
Og du ser igen sådan nogle sandpletter hister her. Ja. Oh. Ja, grunden til, at jeg vil gå herned, det er jo lige at give et sidste skud. Du kan se det samme her. Her har vi haft en lavning, der har været dyrket med landbrug. Og så er der den knold, den har været for stejl. Du kan se den gamle pløjekant her til gik marken. Så skal vi finde noget spændende biodiversitet, så skal vi op på den næste knold. Samtidig så kan vi kigge ned til et af vandingsstederne. Det kunne være et sidste bud på, hvor hestene kunne stå. Hvad foretrækker hestene at spise herude i området? Jamen, hestene er glade for græs. Ja, så får vi djævelsbide igen. Ja, nu, nu nærmer vi os. Og der kan du se, altså, det er ikke langt, men den er overlevet derinde, for det der blev ikke pløjet. Nu, det her det er tidligere mark. Hvad var det? Det ved jeg ikke. Det var et eller andet, der lige summede omkring mig. Okay. Men den er dog nået få meter ud i det område, og blokklokken er nået endnu længere ud. Ja. Så altså, det er jo sådan noget, man kan gå tilbage og se. Der ligger jo gamle billeder på luftfotos, og der kan vi jo gå tilbage og se. Altså, der ligger luftfotos helt tilbage til 1945, hvor Royal Air Force foto dokumenterede Danmark. Og så ligger de jo i serier. Så kan man jo spole tegnefilmen baglæns, se, ups, når vi kommer tilbage til 1982, så kan vi se, at det her var en pløjemark. Så ved vi, hvor længe det har ligget, og hvor lang tid har det taget den biodiversitet, som er velbevaret herinde, for har aldrig været pløjet, og nå herud. Og her har vi da en god score på, at du kan se blot derude, det er især blokklokken. Og der har vi da noget djævelsbid, som er noget... det er vist den, der står længst ude, den er så noget... 1, 2, 3, 4 meter ud. Og sådan. Ja, ja. Det var sådan en padde. Ja. Jeg tror, det er en rørhat. En rørhat? Ja. Er det også en, man kan spise? Ja, den er spiselig og god, men den er lige til den gamle side. Ja. Men den er ikke sådan helt gået i opløsning endnu. Men rørhat, fordi at den har rør i stedet for lameller. Mm. Og det er jo en god gruppe, fordi den er til at lære at kende. Og der er stort set ikke nogen af dem, der er giftige. Og de er ret sjældne og let at lære at kende. Findes der giftige svampe herude i Mols Park? Ja, det kan man nok. Det er jo nok mere inde i plantagerne, hvor man kan finde snehvid fluesvamp og grøn fluesvamp. Sådan lidt. Men nu er vi kommet ind på det her, og så har vi altså lige plus biodiversiteten tilbage. Sjældne græsser, også følger også brumbæren. Ja, den er selvfølgelig fuld med. Potentil kom tilbage, den der med de fire kronblade, som vi havde på den anden høj. Djævelsbiden kører godt, læge er en pris. Og lige den høj her, der har vi faktisk en vild slægtning til vores spiselige skorsoneer, som jo er sådan en slags gulerodsagtig ting. Ja. Vild skorsoneer har en stor bestand her på næsten 6.000 planter. Den fik vi optalt i 18, og nu igen her i 2021. Jeg har ikke helt fået tallene endnu, men jeg har lige fået rygtet om, at den skulle i hvert fald være stabil og have det lige så godt som tidligere. En sommerfugl, det er græsrandøjen stadigvæk. Med randøjen, du kan se det store sorte øje med en hvid plet i midten. Så der har vi, det var falsk alarm. Jeg troede lige, det var skorsoneren. Skorsoneren er vist væk, den bliver overvåget i juli. Man kan se her masser af lyng, ja, og en flot knold med noget terræn i, masser af enebær. Og den samme art af enebær har det med nogle gange at vokse højt op, andre gange laver den flad pude. Er det tilfældigheder, der gør, at der er den forskel? Jeg ved det ikke, men
den sætter jo sådan nogen. Det er dybest set et nåletræ, og derfor er det her en kogle og ikke et bær. Prøv at se, hvad der er. Jeg kan godt se. Nogle af de sorte, det er dem, man kan bruge til vildsovs. Og prøv at give mig et bud på, prøv at knus den her og lugt til den. Så giv mig et bud på, hvad du kunne bruge den til. Det er sådan lidt grænagtigt, er det ikke det? Jo. Du er måske ikke en gin og tonic type. Nej. Det er gin. Gin laver man af bær af enebær. Og der er faktisk nogen herude, der har lavet sådan en produktion af gin baseret på enebær fra Molsbjerg. Det er jo sådan et godt salgsamt. Ja, det må man da sige. Du kunne lige så godt købe dig selv en flaske billig slavevodka. Tag en god omgang enebær. Du må ikke brække gren af, men du må godt plukke bær. Og så smid dem i og lad vodkaen trække på det. Så kan du godt få sådan der, du ved, hvad det inde gave eller hvad. Og den har jeg selv sammenlevet i Molsbjerg. Ja, sådan noget, jeg bare tit går og laver og den slags. Altså. Det taler jo til mange, det der med at plukke et eller andet og lave det selv. Yeah. Og som du kan se her, og lave træk det, på det sker der ikke noget ved til eget. Man må altid plukke til eget forbrug. Du må ikke starte en virksomhed, og så begynde at høste. Og så gå ud og plukke herude i jeres park. Men pluk til eget forbrug. Og det er det samme med brumbær og, ja, og så videre. Det er det. Ja. Hold da op. Nu kan vi se, ja, det var en sjov historie. Ja, det vidste jeg ikke lige, den der med gin. Er det en, du selv har smagt? Nej, jeg er ikke så meget. Jeg er mere en øltype, og ikke så meget en hvor man kan kontrollere sig selv. Ja, det er også bare sådan. Der er så meget søg i mig, at det går, du ved, sådan et dramglas der, jeg får med en lille spids i, du, det har jeg bare tømt, inden jeg når at blinke med øjnene. Og sådan, det er lidt kedeligt, synes jeg. Ja. Kan du se den der? Ja, den der linje. Det er en myresti. De fjerner simpelthen alt, hvad der er i den. Nej. Prøv at se, de går dernede. Store skovmyre. Er det for nemmere at kunne transportere ting, at man laver sådan en sti? Jeg ved sgu ikke. Altså, jeg tænker måske også, at de flytter nogle ting, og i hvert fald forhindrer de planterne i at gro der. Måske tager de nogle ting og bruger til at bygge turen. Om decideret, de laver sådan en myrevej for at kunne gå i fred og ro. Ja, det er jo et helt vejsystem. Ja, det er det. Simpelthen. Men du kan også se, nu er det så tørt, at der gror rensdyrlarve. Den hvide der, det er jo ikke planter, eller det der lysegrå. Nej. Det er jo lav, som er en helt særlig, ja, det er dybest set en svamp, der har et samarbejde med nogle alger, som laver fotosyntese og leverer energi til svampen, som så leverer noget vand og næringsstoffer til. Så det er sådan en samarbejdende ting mellem en alge, som jo er en slags plante, og en svamp, som er larven. Ja, for det ligner sådan lidt udtørret mos. Altså, ja, ja. Har det, men det her, det er mos. Ja, den er der også, ja. Men, og så det, det her pynt her ved siden af. Der er også skorpelarver, der vokser på sten og sådan noget. Men altså, det er et tegn på, at så er vi virkelig ude i noget tørt. Ja, okay. Ja, det var hernede, vi har noget drikkevandsanlæg, men det var så heller ikke her, hesten er. Så nu giver jeg altså op. Der kan du se nogle af statens dyr derovre på, det er statens areal der, og der fortsætter nogle af vandrestierne derovre. Den går derop, den der går igennem arealet. Vi startede på, den fortsætter så ud af basballeområdet og over. Og der kommer så en kolundene der, ikke? Jo. Og de er hele tiden i gang med et eller andet. Men hvad er forskellen på statens område og Molsbjerg Nationalpark? Altså, det er jo først og fremmest ejerforholdene, og der kan være nuancer i målsætningerne, eller så videre. Altså, men altså, det er Natura 2000 område herude, og det er sådan noget EU-beskyttelsesområder. Og det vil sige, at når man er lodsejer herude, så er det på naturarealerne, der er nogle krav til, hvordan det skal forvaltes. Det skal forvaltes, så det i hvert fald ikke går tilbage, og alle naturarealerne, naturtyperne, skal være i gunstig bevaringsstatus.
Det er ikke lodsejerne selv, der nødvendigvis skal sørge for det. Nogle af de private arealer, der kommer kommunen ind og siger, skal vi ikke hegne det her og sørge for, og der er lidt for meget gyvel, skal vi ikke slå gyvelen? Altså sådan, så det er ikke sådan, det er overladt til folk selv, men altså, man kan ikke bare lade det gro til eller sådan noget, så har kommunen ret til at gå ind og lave naturpleje. Så derfor er de forskellige lodsejere nødt til at lave noget, der er fornuftigt, og specielt når man er offentlig som Naturstyrelsen eller halvoffentlig som Nationalparken og Naturfonden. Nu har vi været på den høj derovre, hvor vi så de fine ting, og så ligger der en høj i midten, og så den her. Og der ligger altså tre høje, lange høje ved siden af hinanden, og det er faktisk også skubbet op af isen, sammen med den høj, der ligger derovre. Så det ligger som sådan en bølger op, ligesom isen er skubbet, hvis du forestiller dig en du, og du skubber på den, så bølger den sådan op. Så det er sådan dybest set et istidsterræn, og alle toppene er undgået landbrugsdrift langt tilbage, fordi at det var for bøvlet og tørt og stejl for landmændene at dyrke. Og det er det, der gør, at lige de tre toppe er mere artsrige end de andre. Men stille og roligt, som jeg viste, tingene er ved at gro ud i de opgivende tidligere marker. Men altså, det er jo noget forrygende terræn at gå rundt i. Men altså også, man kan godt være træt i lårene efter en dag som på feltarbejde, som vi biologer kalder det. Ja, fordi I er jo nødt til at rende op og ned af de her bakker. Ja. Men det er fotografer og journalister jo også. Ja, vi er desværre heller ikke skånet. Nej, jeg vil ikke sige desværre, fordi vi har bestemt nyt den her tur. Og så har vi jo været i de bedste hænder, man kunne ønske, så det er jo med til at gøre det blot endnu mere. Ja, til en fornøjelse. Det er i hvert fald pænt sagt. Jamen det. Men ja, det var lidt en skam, vi ikke fik set hestene. Ja, altså, nu kan de jo have gået rundt om os. Ja, vi skal ja. Da ikke opgive. Nej, det er jo et stort opgive, område. Er jo nok. Nå, nu røg lortehandskerne. Jeg har foldet indersiden ud. Men altså, dyrene kan også gå ind i det skov der. Der kan de for så vidt også stå. Ja. Men det er for vildt terræn at, og begynde at bevæge sig ind i. Ja. Der er et eller andet derovre, Jens. Er det et bur, eller? Ja, det er nogle forskere på Københavns Universitet, der er ved at undersøge noget om, hvad rewilding-inspireret naturpleje, som der jo efterhånden findes nogle projekter af, ja. Hvad de gør ved naturen. Og så har de lavet sådan nogle frahegninger, som de følger i forhold til noget lige udenfor, og ser, hvad betyder det græsningsdyrene under den type naturpleje. Og så har de sådan nogle udelukker, kalder dem, eller exclosures, som man har som forsøg rundt omkring i hele Danmark, så vil man på at undersøge, som sagt, hvad sker der med vegetationen? Hvordan udvikler træer og buske sig uden græsning, hvordan udvikler sådan blomsterfloraen. Vi blev bare spurgt, om de måtte stille noget op her. Ja, det. Og det har vi sagt ja til. Ja. For at nu skal de årets dronningemyre ud og flyve. Hold da, helt kan du se det? Ja, jeg kan godt se, de render rundt der. Altså myrerne alle er jo sådan set i familie med vepse. Alle dem med vinger, er det dronninger? Ja, det er dronninger. Kan det virkelig være? Jeg troede ikke, at der var så mange dronninger i et hjem. Men det er da virkelig fascinerende at se det så åbent. Ja. Og så de bare. Men jeg ved heller ikke helt, hvad der er sket, fordi det. Nej, det er da uvant. Nogle gange sker det, hvis der har været en hest nede og sparket tuen op. Og det så får de jo travlt med at reparere den. Ja. Men det er der jo slet ikke spor af. Overhovedet ikke. Men tuen er jo mærkelig åben. Ja, og der er jo gange. Meget huller, ja. Og sådan lidt. Ja, og der er jo virkelig aktivitet her. Ja.
Det er jo en hel by, der er i beredskab. Ja. Men altså, der er vel 15 vingede myrer, og de har stor bagkrop, så det må være hunner, ja. Og altså dronninger. Og de får jo vinger. Normalt har myrerne ikke noget at bruge vinger til. Men når de skal ud og anlægge nye boer og parre sig, og de skal jo helst parre sig med nogen, der kommer fra en anden tue. Okay, ellers så bliver det indavn. Ja. Så er de nødt til at udvikle vinger. Og det har de sådan en ur inde i sig, der siger... Så det vil sige, så flyver de over til nabo... Nej, de laver sådan en stor flugt op i luften og satser på, at de møder nogle andre. Der er jo stor chance for, at de møder nogle andre. De kan ikke skelne. Altså, de kan ved et tilfælde godt komme til at parre sig med en han fra samme tue. Men der er en stor chance for, at de parrer sig med en fra en anden tue, som har en anden... Og så flyver den tilbage igen til sin... Til sin nej, hjem. Altså, så skal den starte en ny tue. Okay. Og der er jo mange, der ikke lykkes med det. Nogle gange, der er den flugt, så opdager mågerne det, og så kan man se, at mågerne ligger og flyver sådan underligt uroligt. Så er det, fordi de ligger med... flyver rundt med gabet åbent og pløjer rundt. Og får en dejlig masse bøfkød. Ja, yeah, det er jo meget proteinrigt, sådan nogle myrer der. Hold op. Og når de er travlt med parring, så er de jo nemmere at fange. Ja, ja. Det kan der ikke være tvivl om. Nej, og de morgen, de er virkelig gode til det der med, at de er kommet dykkende. Ja. Se, der kommer jo sådan noget igen der, ikke? Ja. Hvor og der er en stor, kan du se der, der er nogle af de insekter, der lever ind i sådan noget. Der er både en jordbi, og derovre var lige en meget stor, se deroppe på kanten, der er en sandveps. Ja, der er også en, hold op. Sådan en lang en, den sort med et brunt bånd. Ja. Den har nogle af de huler. Og, hold op. Meget urolig, men den hele tiden vifter med vingerne. Ja. Den fanger og lammer. Sommerfugle larver med sin giftbrød. Hold op, så den kan også godt stikke mennesker? Ja, men det gør de ikke. Okay. Og så transporterer dem larven hen og graver larven ned i sådan et bo og lægger æg på det. Så er larven madpakke med. Og dens larver begynder så at æde sommerfuglen, mens larven kun er lammet. Hold op. Fordi så holder maden sig jo frisk længst muligt, ikke? Ja. Sådan gør vi det. Så det er jo... Ja, det er jo ikke en let verden at leve i, det er en barsk verden. Det må man sige. Ude i virkeligheden. Ja, det er det i vores verden, og det er det i den her verden. Nu kan du se, der ligger de tre bakker, vi har været på. Hold nu. Vi kom derop fra dalen, og hvor vi startede ind på stien. Ja. Og vi nåede ikke helt ned i sydenden der, hvor du kan se de store fyretræer og længere ned. Et eller andet sted derude, der gemmer hestene sig. Vi har oplevet det, som dyreholdere også oplever, når han skal ud og tjekke, om de har det godt. Det er ikke altid, man kan finde dem. De dyr, vi så jo ud til at leve et misundelsesværdigt liv. Nu er det heller ikke en regnvejrsdag, og sådan en dag ser det ud som om, at det må nok være godt at være dyr. Der er gode dage og dårlige dage for husdyrene. Men de gør i hvert fald det, de skal. De holder meget af træerne nede. De fremmer blomstringen, som er igen fremmer levesteder. De skider en masse, som er levested for en masse gødningsbiler, vi også har kigget på. Og vi har lavet en adgang herind med den der meget velbesøgte sti, så folk kan komme ind og opleve det. Det er ikke alle, der kan lige se alle de detaljer, vi har kigget på. Men jeg tror, de fleste vil opleve det som et varieret, naturrigt, spændende landskab, og geologien herude, som har skabt alle de bakker og dale, har jo gjort sit til at gøre det noget af en oplevelse. Så det håber jeg, I har fået sådan lidt et indtryk af, selvom vi ikke så hestene. Det har været en kæmpe stor fornøjelse, og vi er virkelig taknemmelige for, at du vil tage os med ud. Og jeg håber da, at vi måske kunne finde på en anden god og spændende tur ude i landskabet herude. Ja, det kan vi da nok godt. Jeg siger selv tak, så slap jeg for en dag på kontoret og kom herud. Det er nyt. Så var det win-win. Ja. Jamen med det, så vil vi sige tak for nu. Og hvis I ikke ved, hvad I skal lave, så er der i hvert fald rigeligt at gå i krig med herude. Ja. Tak for i dag. Tak for det.
jeg kan tage, men det er heller ikke noget problem. For op på den her knold, hvor der er så meget biodiversitet, spor i tvivl om, den havde lyse pletter på bagvingeundersiden. Der. Der er den. Det er ikke dem der. Nej. Altså. Det er dem der op der svarer. På tværs. Og det første, man kan se, det er da, at der er fuld af huller, så der er allerede gravegange. De tæller ikke ind i den der normering herude. Det er en af de arter, vi fandt herude, der hedder glat skarnbasse. Og den der farve, og så at kronbladene, jeg kan nok sige, det er snarest et rådyr. Rør i stedet for lameller. Mm. Det er jo en god gruppe. Vokser højt op, andre gange laver den flade pude. De bor og parer sig, og de skal jo helst parre sig med nogen, der kommer fra en anden tue. Okay, ellers så bliver det indavn. Ja. Deroppe på kanten, der er en sandvæs. Ja, der er også en. Hold op. Sådan en lang en. Den må jeg ikke set før. Ja, det var alt fra Jens og jeg i det her program, men har du ikke fået nok af at høre på os, så kan du se med i den næste, som snart sendes på Kanal Østjylland. Tak for det.